Mester Utrolig, det var rigtigt, det var det, det hed. Jeg fik at vide, at jeg skulle reagere på ham her, fordi han laver umiddelbart gode videoer. Og det er, I have no idea what it is, men det jeg fik at vide. Men nogle af de her videoer er jo kun 35 sekunder lange. Wait, what? Ting du ikke vidste om Nicky Topgaard? Hvordan har han fundet frem til nogle af de her ting? Top 10 farligste dyr i verden, og det er så meget spændende ud. Mester, I wonder what's that. Utrolig. Vores verden er fyldt med mange forskellige dyr. Det menes, at der er 8,7 millioner forskellige arter af dyr, og det vil tage os over 1000 år at opdage resten af dem. Alle dyr jeg tror, er myg er en af de farligste dyr. Og kommer med deres egne egenskaber og udseende. Nogle er fredelige, mens andre er dødelige og utrolig farlige for os mennesker. Så i dag tager vi et kig på de 10 farligste dyr i verden. Så hvis du er klar på en utrolig rejse, så ram du lige den like-knap. Og hvis du gerne vil se flere lister som disse, så subscribe dig lige. Det vil gøre mig rigtig glad. Der er mange forskellige måder at måle, hvor farligt et dyr er på. Men for denne liste måler jeg farligheden på, hvor mange mennesker dyrene har dræbt. Ja, så er myg en af dem, fordi myg på grund af malaria sådan, og sygdomme. Nummer 10. Flodhesten. 500 mennesker dræbt om året. What, når man virkelig? Tænker på en flodhest, så tror man ikke lige umiddelbart, at det er den store menneskespiser. Den er jo så stor og tyk, så man burde da kunne løbe væk fra den, ikke? Nej. No. That's kind of obvious. Har du set lortet, mand? That's kind of obvious. Flodheste er flokdyr og går meget op i territorium. Så bare fordi man er stor og tyk, det er body shame, det her. På deres territorium, så kan det hurtigt ende galt. For hvis en flodhest føler sig truet, kan den nemlig løbe lige så hurtigt som en menneske, indhente dem og dræbe dem. Vi har alle set videoer, den er hvor kulen der knaser en vandmelon mellem deres enorme tænder, som var det en vindrue. Og den vandmelon kan meget vel være ens hoved, hvis man ikke er forsigtig nok. Okay, jeg kan godt lide for ham at gøre her. Det endnu værre, så kan flodheste åbne gabet helt op til 120 cm, så et menneske passer let ind i munden på sådan et bæst. Flodheste bruger 16 timer om dagen i vandet, og går kun på land, når den skal spise. De kan spise 36 kilo græs om dagen, og vejer mellem 1300 og 3600 kilo. At de kan veje så meget, og alligevel indhente et menneske, er både skræmmende og imponerende. Hvor hurtigt løber den menneske, dog? Nummer 9. Nummer 9. Krokodilen. 1000 mennesker dræbt om året. Dette skrækkelige, skræmmende dyr. Jeg vil sige, de er ret gode til at skjule sig. Over i nutiden. Og det er den rent faktisk også. Den er i hvert fald lige så dødelig. Jeg kan godt forstå, hvorfor man tvivlede over, hvordan en flodhest kunne være så farlig, men med denne øjle er det åbenlyst. Krokodillen er et koldblodet rovdyr, der jager sit bytte i vandet. De har omkring 80 knivskarpe tænder, og de hurtigste krokodiller kan svømme op til 48 km i timen. Det lyder som en seriemorder. Så dem kommer du altså ikke til at svømme væk fra. Han lyder meget dramatisk. Nogle krokodillearter bliver omkring 1,5 meter lang, mens den afrikanske lille krokodille kan altså, de har bare sådan en kæmpe krop, og så har de bare sådan små arme. De kan arme. Veje helt op til 900 kilo. Det er fucking cute. En af krokodillens farligste angreb bliver kaldet et dødsrul. Krokodillen tager godt fat i bytten og begynder at rulle rundt, og på den måde skrue en lunds kød af kadaveret. Vandet står til alle sider, og pludselig slipper lunsen kadaveret, og det kæmpe store gab stikkes op i luften for at sluge præmien. You spin me så det er bare right scary, round, det baby, right der. Der er 27 arter af krokodiller, og 7 af dem er dødelige for mennesker. Heldigvis, så behøver du ikke at bekymre dig om at støde på sådan et uhyre i Danmark. Ej, nummer thank God, man. Bændelormen. 2.000 mennesker dræbt om året. Vi går fra den store, skræmmende krokodille til en lille orm. Faktisk er den så lille, at det er svært ved at se den. Dette er nok også på grund af, at ormen ikke lever udenfor, men inden i et dyr. Bændelormen er en klasse af fladorme, der lever som parasitter i en række hvirveldyr, herunder mennesker. Så hvordan kan sådan en lille fætter forårsage nogen? Sådan en lille fætter? Mennesker kan blive smittet med rundorm ved at indtage infektiøse æg. Infektionen sker, når forurenet hænder lægges i munden, eller ved at indtage råvarer, der ikke er blevet vasket, kogt eller skrællet. Her kommer den klamme del, så luk ørerne, hvis I er sarte. Bændelormen består af et hoved, nakke og en række perler, altså led på en lang række. Perlerne indeholder 100 til 1000 af æg, som knækker af og passerer ud gennem afføringen hos den smittede. Yep, meget klamt. Symptomerne kan være ondt i maven, kvalme eller nedsat appetit. Det kan dog blive værre, når larverne udklækkes i tarmen og vandrer til leveren, hvor de gennem en periode på 5-15 år danner blærelignende cyster. Denne infektion leder oftest til død hos patienten, så det er en anden god grund til at vaske hænder. Nummer 7. Skorpionen. 3.500 mennesker dræbt om året. De er også nogle små sagsætter, mand. Dette kommer nok ikke som noget stort chok, at den edderkoppelignende skorpion endte på denne liste.
Vi ved, at nogle skorpioner kan være utroligt giftige, men hvor giftige kan de egentlig blive? Af de 1.500 arter af skorpioner i verden, betragtes kun ca. 20-25 af dem som farlige. Den farligste skorpionrace er uden tvivl den indiske røde skorpion. Den er ikke større end en cigaretlighter, men giftindholdet er nok til at dræbe et voksen altså menneske lighter, på ingen hvad? Tid. Denne art, som alle andre skorpioner, er natlig. Størstedelen af rapporter om interaktioner mellem den indiske røde skorpion og mennesker er sket om natten eller tidligt om morgenen. De fleste af disse hændelser indebærer, at skorpionen falder fra loftet til mennesker eller kravler ind i en besat seng om natten. Oh my god, prøv at tænk på, at du bare sådan, du ved, du sidder og kigger op, ikke? Og lige pludselig er der bare sådan en ting, der falder ned i hovedet på dig, ikke? Og så er den bare sådan på med, hvor du sover, hvis du rejser til Indien. Ja, det kan jeg godt fortælle dig. Jeg sidder med myggenet hele vejen rundt om. Nummer 6. Så ligger i en boks. Snigmorderbillen. What? 12.000 mennesker snigmorderbillen. En snigmorderbille er et rovdyrsinsekt, der lever af andre biller. Det føder også på krybdyr, fugle og andre dyr. Wait, what? Herunder pattedyr som mennesker. Der er i øjeblikket 7.000 arter sin over hele kloden, hvor er 50 af hjemhørende i Californien. Wait, denne what? Bille griber sit bytte og stikker den for at lamme den. Toksiner okay. frigives i offerets krop, og byttet kan ikke bevæge sig. Derefter begynder snigmorderbillen at suge på kroppens væsker fra offerets bue, indtil den er død. Snigmorderbillen har stærke sugerørslignende munddele, der let kan trænge gennem kroppen af et større dyr. For mennesker kan snigmorderbillen være farlig, og i sjældne tilfælde dødelig. De frigiver irriterende gift, og deres afføring kan indeholde... Synes, det er sådan helt vildt, hvordan så et lille lortedyr kan gå ind og dræbe altså et helt menneske. Altså, det er jo like this. Og noget vildt, at den har så meget gift inde i sig i den lille bitte krop, at den bare kan smadre et menneske. Sitter, der kan forårsage alvorlige infektioner hos mennesker. Nøjeren, men godt, vi bor i Danmark, det kan jeg godt fortælle jer. Tsetsefluen. 20.000 mennesker dræbt om året. Sig det 10 gange træk. Tsetsefluer er en familie af fluer, som findes i Afrika. En bid fra en tsetseflue er en yderst ubehagelig oplevelse. Det er ikke ligesom en myg, der kan føre sin tynde munddel direkte ind i dit blod, ofte uden at du bemærker det. Fluer, i modsætning hertil har tsetsefluen små savtænder i sin mund, der saver igennem din hud på vej til at suge blod ud. For at gøre tingene værre, kan flere arter af tsetsefluen overføre sygdommen. En af de farligste er en parasit, der forårsager den sovende sygdom, der kan putte dig i en lang, farlig søvn. Ja, men det er de sygdomme, der de har med sig. Uden behandling af en infektion som det, normalt dødelig. Oh god. Why am I looking Nummer at that? 4. Hunden. 35.000 mennesker dræbt om året. Måske overrasker det dig, at hunden er så højt på denne liste, eller overhovedet, at den befinder sig på den her liste. Men det passer altså. Hunden er en af de farligste dyr i verden. Så tænk to gange om at kende det. Det er også kun fordi, vi har dem så meget. Det er det fjerde mest dødbringende dyr i verden. Men det er hunden, der er inficeret med rabies, som generelt dræber mennesker. For hunden bidrager nemlig til 99% af alle rabies overførelser til mennesker. Han kan der ikke sige tal. Vaccine, det ved jeg da ikke, jeg stoler der på. Det er utroligt. De fleste dødsfald i landdistrikterne i Asien, Afrika eller Sydamerika, hvor vaccinen ikke altid er tilgængelig. Hunden er måske mandens bedste ven, men den er også bare en lyst af mandens på en lille mave. Men bare rolig. Dette betyder nok ikke, at du skal være bange for din lille behårede ven, der spangulerer rundt i dit hus. Den kan du klappe og kramme. Hvordan er det, han snakker? Nummer 3. Slangen. 100.000 mennesker dræbt om året. Ja, det undrer mig ikke. Slangen, som er det første dyr i vores top 3, er en underlig sag. Enten elsker folk slanger, eller så hader de dem. Der er ingen imellem. Slangen dræber hvert år omkring 100.000 mennesker, og de angriber på forskellige måder. Det er sgu da mega flot. Ifølge Verdenssundhedsorganisationen er 600 af de 3.000 arter af slanger giftige. Slangeangreb er for det meste forårsaget af et menneske, der uvidende går igennem et af slangens territoriumer. Ja, det kan vi da bare lade være med. Det er meget farligt, da slanger it's er lynhurtige og kan og bide på under sekund. Den er live. Den hurtigste slange i verden er også en af de mest dødbringende, nemlig den sorte mamba. Den sorte mamba kan bevæge sig med hastigheder op til 5,5 meter i sekundet, og dens bid kan dræbe et menneske på mindre end 30 minutter. Denne slange er kendt for at bruge sine dødelige hugtænder til gentagne gange at stikke dem, der er uheldige nok til at komme i vejen. Hvor hvert bid indsætter en dødelig mængde neurotoksisk gift. Nummer 2. Mennesket. 440.000 mennesker okay. om året. Er det ikke lidt unfair? Mennesket er nok en af sin egen værste fjender. Selvom mange ikke antager mennesker for at være dyr, så er det videnskabeligt korrekt. Well, jeg vil gerne være en kattemis. En lille tiamis. At kalde mennesker for dyr. Da de stammer fra aberne, som jo også er et dyr. Hvert år bliver 440.000 mennesker dræbt af andre mennesker. Dette er til dels ikke mere. I våbenlovene, som i mange lande er meget ubegrænset.
Et mere creepy fact er, at det er mere sandsynligt, at man bliver dræbt af nogen, man kender. Men du er heldig, hvis du lever i Danmark. Hvilket jeg antager, at du gør. For i Danmark har der kun været 41 sager om drab og dødelig vold i 2020. Hvor er der altså ikke flere, der dør? 0,0007% af Danmarks befolkning blev dræbt af andre mennesker sidste år. Så du har intet at bekymre dig. Jeg tror, den sidste er en myg. Nummer 1. Myggen. Ja! 750.000 til 1 million mennesker dræbt om året. Myggen. Det er ingen hemmelighed, at myggen tager førstepladsen som det farligste dyr i verden. Med sådan et højt dødstal er det heller ikke svært at forstå. Det er så nederen, den der. Prøv at se, hvor irriterer den er. Man den er jo så lille, og man kan klaske den med et enkelt slag med hånden. Ligesom de andre insekter, er det ikke insektet selv, der er farligt, men sygdommene og infektionerne, de bærer. Det er så ulækkert. Det kan føre til dødelige tilstande, som denguefeber, den gule feber og den mest kendte, malaria. Malaria er en infektion med symptomer, der i begyndelsen kan minde om influenza med feber og muskelsmerter. Det anslås, at malaria-myggen smitter over 500 millioner mennesker hvert år. Heldigvis overlever de fleste, men mange er ikke så heldige og må desværre betale med deres liv. Men hvad? Hvor er det så dramatisk? Og så må de desværre betale med deres liv? Så må de desværre betale med deres liv. Husk at subscribe for flere utrolige lister som disse. Ja, men jeg skal nok subscribe til dig. Værsgo, og så skal jeg nok også like den. 7 farlige dinosaurer på kanalen lige nu. Det tror jeg heldigvis ikke, vi skal frygte. Han virker meget spøjsom her. Jeg kan godt lide ham.